Shigeo Kawai, det håndbyggede flygel fra Japan. Koichi Kawai, det japanske klaver- og flygelfirma Kawai skaber, grundlagde i 1927 sit firma. Han havde et ønske om at skabe det bedst tænkelige flygel. Hans søn Shigeo Kawai videreførte denne tanke, og i dag er firmaets filosofi tæt på at være gået i opfyldelse. Shigeo Kawai er navne på Kawais håndbyggede flygler, som bygges af Kawais bedste teknikere, de såkaldte Master Technicians. Sangbunden er lavet af de bedste træsorter, der kan opdrives i Japan, og mekanikken i instrumentet er en historie for sig selv. Der er stor præcision, og man har fantastiske muligheder for at nuancere tonen. Ulden, der anvendes til hammerhovederne, kommer fra alpaka-lamaen, og det giver en fremragende tone, der er klar, men samtidig også rund og behagelig. Du får besøg af en master technician fra Kawai, hvis du køber et af disse Shigeo Kawai-flygler. Han flyver til Danmark inden for ca. 12 måneder og stemmer, regulerer og intonerer flyglet, så det står helt perfekt i dit hjem. Mange institutioner, i særdeleshed kirker, har gennem årene valgt dette flygel, da man får førsteklasses kvalitet til en meget rimelig pris. Det skulle glæde os at vise dig Shigeo Kawai-flyglerne, hvis du har interesse i kvalitet og god tone. Her kan du høre en wienerklassiker, Wien du Stadt, mange Träume, på SK7, SK5 og SK2.